Hvert år er der 9.000 danskere, der forsvinder. Mere end halvdelen bliver fundet inden for en måned. 6 bliver aldrig fundet. Jeg tror ikke, han har tænkt over, hvor hårdt det egentlig er. Martin Larsen var 24 år, da han den 5. august 1999 skulle på ferie med sin veninde Tanja. De skulle mødes i lufthavnen i København. Men Martin kom ikke. Dagen efter, den 6. august, hævede han 500 kroner på sit dankort i Padborg. Siden har ingen set ham. Han sagde, at jeg skulle møde mig ham herinde klokken 1. Og det gjorde jeg, men han kom bare aldrig. Og så har vi set Du sad her på trappen og ventede på ham? Ja. Hvor skulle I hen? Ja, det ved jeg ikke. Men jeg tror, vi skulle til Karibien eller sådan noget. Men hvad havde I aftalt? Vi havde bare aftalt, at jeg skulle tage min kuffert med, og så havde han betalt rejsen, og så stod han og mødte mig her med billetterne. Martin Larsen, 25 år gammel, forsvandt den 5. august 1999. Det er Rigspolitiets eftersøgningsafdeling, som prøver at finde ham. Ja, så er vi jo som sluttet af med at efterlyse ham over Interpol. I Vesteuropa er det nordafrikanske lande, der umiddelbart støder op til. Er der kommet noget svar der? Nej, vi har ikke fået noget svar indtil nu. Så Martin er væk? Martin er væk. Er du parat til at få at vide, hvad der er sket med ham, uanset hvad vi finder ud af? Det er jeg, fordi det er bedre nu i siden. Når man ved det, kan man begynde at forholde sig og prøve at bearbejde, hvad det end måtte være. Martin skulle mødes med sin veninde her under burgerbaren i Københavns Lufthavn. Dagen efter hævede han 500 kroner i Padborg. Efter omtale i pressen henvendte en dansk langturschauffør sig til politiet. Han havde haft Martin med på stop sydpå. Og så spørger han, om man kan køre med et stykke. Det kan han godt, sige til ham, og så kører vi fra Padborg af. Og vi sidder og snakker, og jeg spørger ham til, hvor han skal hen af sådan noget værk, og der siger han, at han skal ud og kigge sig omkring. Og han vil til Frankrig. Og så spørger han til, hvor jeg skal hen af, og der siger jeg, at jeg skal til Hoek van Holland, og så skal jeg holde søndag i Rotterdam, på den danske sømandskirke, og så kører jeg via søndag sidst på eftermiddagen. Jeg husker, Anders havde en med. Det var ikke en person, som jeg kom i snak med, eller som jeg lagde mærke til. Efter kaffen sad jeg også ved et andet bord. Han var ikke en person, der gjorde så bemærket, som nogen samtidig man kan huske. Så du bemærkede intet usædvanligt? Overhovedet ikke noget. Og så kører vi fra Rotterdam og ned til grænsen mere ind til Belgien. Og der snakker vi om, hvad han skal via derfra, og der siger jeg til ham, at når han den vej ned over, han snakker om at tage ud til Bordeaux, og den vej ud af. Så vil jeg mene, det er jo bedst for ham at stå af på mere, og se, om han kunne møde andre skandinaver eller danskere der, som han kunne køre via med. Den 8. august 1999 kl. 18 blev Martin sat af her på grænsen mellem Holland og Belgien. Siden har ingen set ham. Martin er vokset op her i Høje Taastrup ved København. Han har søstre og forældre, som er med i Pinsemissionen. Lige nu kan det godt være, at han ikke lige tænker på sin tro. Men på et tidspunkt, så tror jeg helt sikkert, at han vil gå tilbage og hive de ting frem, som troen på Jesus og sådan noget, ikke? Hvor vi ved, at der kan vi henvende os til 100%. Det her er det sidste billede af Martin sammen med sin niece.
Efter en uddannelse som butiksassistent arbejdede han som selvstændig chauffør, boede på Stenhuggervej i Brønshøj alene. Hvor lang tid gik der, før du fandt ud af, at han var forsvundet? 2 måneder. Og hvordan fandt du ud af det? Rent tilfældigt ved at finde en avis i opgangen, hvor den tilfældigvis er slået op på en side, hvor der står, hvor du henne Martin, med et stort billede af ham, og så genkendte jeg ham på billedet. I Stenhuggervej-kvarteret går der rygter om, at Martin, udover Tanja, også havde mødt en anden pige. Hun er 1,70 meter høj, og buttet, stor barm og kort hår, mørkt hår, og sød og smilende pige. Og hun var fra Sydeuropa? Hun er i hvert fald udlænding. Jeg ved ikke hvorfra. Meget mørk i huden. Pigen skulle senere være rejst til Sydeuropa og have sendt postkort til Martin. Han skulle have mødt hende her på en bodega tæt ved Stenhuggervej. Ja, det siger mig ikke noget her. Det gør det ikke. En sydlandsk udseende pige, det giver ikke noget af min erindring. Men Martins ansigt der, det kender jeg. Pigen fandt vi aldrig. Martin arbejdede for blomsterbutikken Sofie Amalie på Østerport station. Han kørte på toget om morgenen, og så kørte han ud med blomster om eftermiddagen. Og så kom han igen ind om aftenen og hjalp med at lukke. Er det det, der hedder et regulært fast arbejde? Ja, for så lavede han så andre ting for Michael i løbet af dagen, når der så ikke var blomster, der skulle bringes ud, vel, så havde Michael andre ting, der skulle transporteres fra det ene sted til det andet. Han er ikke typen på at brænde folk af, så det troede jeg egentlig ikke. Han plejer ikke bare at brænde folk af, på den måde i hvert fald. Han kommer altid, når han har aftalt det, og så ved jeg ikke. Jeg tror bare, der var sket noget. Hvad var dit og Martins forhold? Vi var venner. Kun gode venner. Ikke kæreste? Nej. 2 måneder efter, at Martin forsvandt, fik hans familie i Høje-Taastrup en opringning. Jeg tager telefonrøret, og i det jeg dæmper ned for fjernsynet, for at ligesom gå og høre, ikke? Og så siger han i telefonrøret, er det dig, far? Og så er der meget stærk musik i baggrunden, ikke? Og så siger jeg, Martin, er det dig? Hvor ringer du fra? Og så kommer der noget, der slår over på engelsk, altså det er nogle få ord, og så går den simpelthen ud, ikke? Og så hører vi ikke mere der. Samtalen blev sporet til at komme fra Belgisk Telekom i Bryssel. Og udefra at Martin 2 måneder før var sat af ved grænsen til Belgien. Og sådan opringning skulle komme til forældrene. Synes vi ville være mærkeligt sammenfald, hvis man skulle få en opringning af så kort varighed og blive afbrudt fra udlandet til det nummer. Så vi tror på, at det var Martin, der ringede på det tidspunkt. Hvor lang var samtalen? Nogle ganske få sekunder. Var Martin træt af sit arbejde som vognmand? Han skulle køre med aviser fra klokken 1:30, og så skulle han ud på torvet og købe ind klokken 4 og ind og åbne forretningen og høre på, hvad han nu havde gjort galt. Hvis der ikke var det ene galt, så var det, at han ikke lavede noget, der var galt. Og så ud med blomster og så ud og køre for Jens Fras om formiddagen og om eftermiddagen. Køre affald og så ind og lukke om aftenen. Så reelt set, så havde han jo sådan set ikke nogen frihed overhovedet. Martin arbejdede dag og nat, også for vognmanden Jens Fras på Islands Brygge på Amager. Jens Fras havde mange planer. Han er siden flyttet til Sydfrankrig. Fras, han snakker godt nok meget og har store armbevægelser, men han gør sgu noget for det, og han lægger sgu meget i sit arbejde. Det gør han. Og det tør jeg sgu have den af for, når folk de gør. Der er vilje bag idéerne, og at det ikke bare er noget, som vi skal snakke om, men altså. Jeg kan godt forestille mig, at han er opsøgt Fras. I har talt med Jens Fras i Sydfrankrig, og hvad fik I ud af det? Ingenting. Ifølge det, han fortalte os, har han intet set til Martin.
siden han selv flyttede til Frankrig. Der var en nabo, der klagede over ham, fordi han larmede om natten. Hvor det virkede som om, at han kastede rundt med møblerne, sådan var det, hun beskrev det, tror jeg. Så er han blevet træt af det hele. Ganske enkelt. 3 år før sin forsvinden var Martin udsat for et overfald i Høje-Taastrup. Men hvad er der sket? Ja, der var bare nogen, der lige sparkede ham ned ved Høje-Taastrup station på vej hjem fra arbejde. Det var 3 mørke mennesker ved sådan en buskads, der kom springende frem og gav ham et spark i nakken. Det vi sådan set talte mest om, som jeg tror gik ham meget på, ikke? Det var hans overfald. Har overfald noget med Martins forsvinden at gøre? Vi ved det ikke, men vi ved, at Martin den 8. august 1999 var på vej sydpå. Han ville ud og se sig om i Europa og arbejde så lidt frem hister her og se, om han kunne finde sig noget arbejde en eller anden sted. Ikke? Og det var sådan set det, han fortalte mig, hans planer de var. Sporet slutter ved mere på grænsen mellem Holland og Belgien. På grund af telefonopringningen til Martins forældre startede vi vores eftersøgning i Antwerpen i Belgien. Det billede, der er hængt derude i vores entré, det har ikke givet noget resultat for de chauffører, der kommer. Der kommer alligevel en 5-10 chauffører i løbet af en uge, så der har været mange igennem huset her. Og jeg har spurgt, om de har set Martin, om de synes, de har set Martin, men svaret er kategorisk nej. Martin er født og opvokset i pinsebevægelsen. Var det den, han ønskede at forlade? Det er søndag formiddag, det er søndag aften, det er lørdag aften til ungdomsmøder. Det er i ugens løb, hvis du er med i et kor for eksempel. Der er børnearbejde, der er ungdomsarbejde, der er udflugter. Det er en masse ting, som du foretager dig. Det vil sige, hele kirken og de folk, som du møder, de bliver en del af dit liv, en del af din personlighed. Det vil sige, hvis du siger, slutfærdigt, nu vil jeg ikke være med i kirken mere, jamen så er det lige pludselig rigtig mange ting, som du siger farvel til. Rotterdam, Antwerpen, hvor er Martin? Så var min første tanke, det var sådan set, at måske var han kommet ind i en sekt, og det kunne være Moon-bevægelsen for eksempel, det kunne også være Hare Krishna. Det var en eller anden sekt, var måske, eller synes jeg, var meget relevant at tro på i den forbindelse med Martin. Netop på baggrund af hans opvækst i pinsebevægelsen. Moon-bevægelsens hovedkvarter er her på denne adresse i Bruxelles i Belgien. Men alle forsøg på kontakt er forgæves. En af Martins venner har været i Fremmedlegionen i Frankrig. Det, der undrede mig med Martin, det var, at han flere gange havde spurgt mig om, hvordan jeg var kommet ind i legionen. Dermed ikke sagt, at han er der, men det slog mig selvfølgelig, da jeg så avisen, at den første tanke, der straffede mig, det var, nej, hvad fanden har han gjort det, ikke? For jeg i gåseøjne ligesom har givet ham opskriften, hvordan jeg selv var kommet ind i sin tid, ikke? Du havde fortalt ham, hvordan man gør. Ja, det havde jeg.
Og det indebar også, at du havde sagt, at man tager den bare på stop, ikke? Jo, blandt andet jo. Jeg sagde til ham også, at da jeg tog afsted i sin tid, der tog jeg afsted over for Padborg. Tror du på det? Han snakkede ikke om Fremmedlegionen, da jeg havde ham op at køre i hvert fald. Det var der overhovedet ikke snak om. Så jeg havde det indtryk, at han ville ud og se sig omkring i Europa. I måske et halvt år eller sådan noget, godt. Måske lidt længere, det ved jeg ikke. Det var det indtryk, jeg fik af ham. Det var det, der hans interesse var. Det var at komme ud og se sig omkring. Martin sagde til langturschaufføren Anders Nielsen, at han ville til Bordeaux i Sydvestfrankrig for at plukke druer. Men tog han i virkeligheden til Aubagne uden for Marseille for at melde sig i Fremmedlegionen? Vi har tilskrevet Fremmedlegionen, og vi har gjort mange gange tidligere uden at få svar. Men i det tilfælde fik vi svar, at han ikke var der. Og vi har selvfølgelig diskuteret den mulighed med de pårørende og vennerne. Og umiddelbart synes det ikke særlig sandsynligt, at han ville tage en militær karriere. Men sådan et nej fra Fremmedlegionen, er det et, man kan stole på? Ja, det vil vi jo som sagt ikke, da det er første gang, vi har fået et regulært svar, når vi har spurgt dem. Jamen det er jo også nyt, for de plejer jo slet ikke at svare, vel? Nej. Tror du, vi skal tage nej for gode varer? Ja, det vil tiden jo vise. Hvor er han? Jeg ved det ikke. Det gider jeg vidst, ja. Han betalte en masse ting og inviterede en masse folk ud at spise og betalte regningen og købte dyre gaver til folk og kom til en fødselsdag hos en. Han ikke så godt kendt med 20 langstilke røde roser, en kæmpe bamse og en CD og med øl til min far, og han var bare meget, meget gavmild. Der ligger en seddel her, som er underskrevet af Michael Isaksen, som ejer butikken her. Ja. Du skal redegøre for kontanterne fra maj måned og aflevere nøglerne til lastbilen. Hvis ikke ting og penge er os i hende senest den 6. juni, vil der blive indgivet politianmeldelse mod dig. Det var jo efter, han var stoppet. Ja. Så er det noget med nogle ting, der lå i en bil. Og også, at han har jo haft ansvaret for de penge, han hentede om aftenen, når han skulle køre ind på Grøntorvet, ikke? Så det ved jeg godt, det har jeg haft talt med Michael om. At der var et hængeparti? Ja. Men ikke nok til at forsvinde. Martin arbejdede også for Jens Fras på Islands Brygge. Jens Fras, som havde mange planer, og som efter Martins forsvinden flyttede til Sydfrankrig til Montpellier. Laissera le fouet un jour qu'il fera beau, un jour qu'il fera chaud. Ils vont payer, et moi, un jour qu'il fera beau, un jour qu'il fera Jens Fras bor her i udkanten af Montpellier i Sydfrankrig. Han er marokkansk gift og efterlyst af politiet i Danmark på grund af en tyverisag. Jens Fras er ikke hjemme. Men ifølge viceverden er det hans bil, der står her uden for ejendomskomplekset. Votre appel a été transféré vers le répondeur vocal SFR de votre correspondant. 0 6 1 7 9 2 1. Martin havde sagt til Anders Nielsen, at han ville til Bordeaux i Sydfrankrig. Han ville ned på vindruer, og det var, som jeg sagde til ham, det var ved at være på det sidste med vindruerne, for dem var de faktisk færdige med at plukke. Og så snakkede vi om, hvor der muligvis kunne være chancer for at få arbejde andre steder. Og der sagde jeg til ham, at hvis han vil længere ned i Europa, så Spanien, Valencia, den vej ned, det er et godt sted på den årstid. Jeg ved ikke, om de tager arbejder ind dernede, det sagde jeg også til ham, men altså det er den, omkring den 10 appelsinhøsten, den begynder der i september og november måned, der går. Non pas au ciel, pas en enfer, ils vont payer. Vi tror, at Martin tog til Montpellier. Bien que c'est sur la terre, qu'ils vont payer. Une petite sœur. For at opsøge sin gamle ven og arbejdsgiver Jens Fras. Si vous regardez les photos et vous me dites si vous avez vu cet homme-là. Celle-là est la plus récente. Plus récente. Oui. Sa tête me dit quelque chose. Oui. Ça me dit quelque chose. Je ne le jurerai pas, mais ça me dit quelque chose. Oui. Alors celle-là, c'est une vieille photo, mais celle-là... C'est surtout ça, ici, cet été, ouais. Alors il peut avoir maigri un peu, et peut avoir changé la coiffure.
Ça me dit quelque chose. Hein. Oui. Je crois que je l'ai vu ici. Oui. Ça me dit quelque chose avec Jens Fras. Vi beslutter at overvåge Jens Fras' lejlighed, men forgæves. Til sidst opsøger vi genboerne. Cette photo-là, c'est la plus récente. Celui-là, ça ressemble pas trop, mais il peut être un peu plus maigre, avoir changé les cheveux. Écoute, moi, ça me dit rien. Je vais demander à Kat, quand même. Oui. Non. Non. Non, on n'a pas vu cette personne ici. Non. Jens Fras er forsvundet, og han tager ikke sin mobiltelefon. Hvor er Martin? Er han død? Nej. Jeg tror snart, han er ude at søge frihed. Det tror jeg. Frihed frem for alt. Tænk, hvis han ikke har noget mad, og han går bare rundt et eller andet sted ude i den store verden, ikke? Uden at have noget penge til at kunne købe sig noget mad for sådan noget. Det er jo klart, de tanker har man da. Den 4. august 2000 fik Rigspolitiet en opringning fra Martins veninde Tanja. Hun fortæller: Jeg på Valby station mener at have set Martin, der var på vej på arbejde, stå over på en modsat perron, da jeg kom og kørte med toget, så jeg kiggede ud af vinduet. Og der 3 uger efter tager toget på arbejde igen, onsdag den 4. august, kl. 7:08 om morgenen, der mener jeg så at se ham på Valby station igen. Altså lige her, hvor vi står? Ja. Så han dig? Nej, det har han ikke kunne være sig i toget. Var det Martin? Ja, det er jeg ret overbevist om, det var. Har du hørt noget som helst andet til ham siden? Nej, det har jeg ikke. Tror du, at det kunne passe, at Martin er vendt tilbage? Ja, det tror jeg godt. Han må komme hjem på et eller andet tidspunkt. Hvor er Martin? Vi ved det ikke. Et år efter vi lavede dette program, kom svaret, da Martin dukkede op på den danske ambassade i Toronto i Canada. Han havde fået stjålet sin pung og kom til samtale hos den danske konsul. Og skulle så til at gå, da han så spørger mig, eller siger til mig, at jeg skulle til at ringe hjem, fordi min familie, de savner mig. Og der må jeg indrømme, der er der ligesom noget inde i en, der lige vender rundt en gang, og undrer sig lidt over, hvad manden står og spørger om. Og kigger sig på ham og spørger, hvad han snakker om. Og forklarer mig så, at han er nødt til, i mit tilfælde, når jeg er der på en indvejsbillet, ringe til Rigspolitiet i København for at høre, om jeg var kriminel. Og da det viste sig, at jeg ikke var kriminel, jamen, så kunne de så oplyse ham om, at jeg var efterlyst. Og han havde så givet politiet lov til at oplyse mine forældre om, at jeg levede. Da Martin forsvandt i august 1999, bosatte han sig i Holland og flyttede sammen med en enlig mor. Han forlod hende senere og blev fundet i Canada. I dag er han tilbage i Holland. På grænsen mellem Holland og Belgien har jeg ligesom en konflikt med mig selv, hvor jeg skal tage stilling til, om jeg egentlig vil tage videre, eller hvad jeg egentlig vil herfra. Jeg må indrømme, at jeg er ikke særlig interesseret i at komme op med en eller anden spansktalende chauffør, som jeg ikke kan kommunikere med. Så jeg besluttede mig for, at jeg vil gå lidt ind i Holland og så se, hvad der var af muligheder. Så du vendte om? Jeg vendte simpelthen om og tog så ind mod Rotterdam i første omgang. Havde 2 overnatninger på vejen derind til Rotterdam, og var så i Rotterdam by for 2 nætter, hvor jeg mere eller mindre sov på gaden. Og tog så videre fra Rotterdam her til Den Haag, og ville ligesom prøve at være her lidt og se, fordi jeg havde egentlig ikke noget mod at komme ind til en stor by som sådan, fordi jeg havde en idé om, at der ville være flest muligheder. Men jeg ville heller ikke så langt ind, at der ikke kunne være et sted, hvor man ligesom kunne ligge i fred og ro. Og kom så til Rijswijk og fandt mig et sted under en bro, hvor jeg ikke blev generet af nogen som helst. Og endte med at sove der i 3 uger. Og det var hårdt, men ingen tvivl om, at det er lærerigt. Hvorfor ringede du ikke hjem?
Ja, hvorfor ringer jeg ikke hjem? Det er jo et godt spørgsmål. Jeg ringer ikke hjem, fordi jeg var træt af alting. Og da jeg stod i Padborg og valgte at tage videre, der valgte jeg også ligesom at sige, der cutter man også kontakten til forældrene. Og hvad vil det så sige at bryde kontakten? Jeg gjorde mig mange tanker om, hvad de ville føle og sådan noget derhjemme. Og min måde at overleve på, det var ved at sige, at de tænker måske på mig de første 14 dage, 3 uger, og så er deres liv nødt til at gå videre, så vil de stille og roligt glemme mig. Og så vil der ikke være mere der. Selvfølgelig kan man stå i en situation, hvor alt det vil være lige meget, og kan være lige meget, og hvor man måske er tvunget også lige frem til at forsvinde af sine omgivelser, eller af presset, der simpelthen er for stort. Men forskellen på, hvad jeg har gjort, og hvad jeg synes, man i hvert fald burde gøre, som jeg også har snakket med mine forældre om, hvis jeg kunne have lavet det om, så ville jeg have haft lagt et papir, hvorpå der i det mindste havde stået, ved du hvad, jeg er så langt ude, men jeg har brug for at være mig selv. Så jeg har taget afsted, men jeg har det fint. Jamen, så ville mine forældre, de ville heller aldrig nogensinde have efterlyst mig. Martin, som aldrig tog til Frankrig, men blev og arbejdede som chauffør i Holland, er tilbage i Danmark og Holland. Det har da betydet mere for mig end noget som helst andet. At finde ud af, at de egentlig stadigvæk elsker en, hvor man har stået i sådan en situation, hvor man egentlig tvivlede lidt på, om de havde glemt det ene eller ej. Så er det da utrolig rart at komme hjem og så føle, at kærligheden den stadigvæk er der. Selvfølgelig så er der mange ting, der skal arbejdes på, fordi de er stadigvæk meget nervøse for, om jeg kunne finde på at gøre det igen. Og selvfølgelig meget nervøs for at sige noget eller gøre noget forkert, for simpelthen af frygt for, at jeg ville tage min rygsæk og så bare smutte ud og fortælle det. Kunne du finde på det? Det kunne jeg aldrig finde på. Efter jeg har set, hvordan det har taget på min familie, kan jeg aldrig nogensinde finde på at gøre sådan noget igen. Jeg ved, næste gang, så vil de dø af, hvis man gør det. Mine forældre, de er blevet så meget ældre på så kort tid, så de ville slet ikke kunne håndtere, at det skulle ske igen.